sammen, det er Liva her. Sidste gang jeg havde en video, så var Nicolas med. Så jeg tror, I kan huske det, hvis I følger mig. Så kan jeg godt huske det. Og i dag har jeg... der er sådan en ballon, der flyver bag mig hele tiden, for jeg har sat den fast i min mave, jeg ved ikke for. Men i dag vil vi vise jer... Nej, faktisk fortælle nogle ting, som der ikke er så mange, der ved om os. Og det bliver sådan en lidt random video, fordi at vi har faktisk overhovedet ikke planlagt på, hvad vi skal gøre. Men nu laver vi sådan nogle random ting, om vi sidder og sutter på sådan noget slik. Men ja, altså, det... Ja, jeg har givet ham sådan en her, han elsker den. Der er faktisk rimelig mange ting, som jeg har for 10, for eksempel den her lampe, altså sådan, come on, den der unicorn-lampe, altså, helt ærligt. Ja, men det er sådan, jeg elsker 10'er, men vi laver en, prøv at høre, vi laver en del 2, så nu fortalte vi jer om, hvad vi skulle gøre, så vi uploader den her video om, i dag, tror jeg det er, og så vi laver en del 2, så det her var bare lige lidt info. Hej!